bold til Mathias. Og det er det ikke, det er William Eskildsen selvfølgelig, der skal save. Og han har allerede fået fat i bolden her. Maske ud. Udnytter sin fysik. Bringer Gentofte i spids med 1-0. Her er Lund save. Tobias Kjær er vågen. Og så Maske ud. Der bringer Gentofte i front med 1-0. Klar med saven også. Maske ud. Det bliver for langt. Et U21 Danmarks mesterskab, der startede i fredags. Og så har der ellers været kørt på hele weekenden. Rigtig god stemning, der har været her omkring Ishøj Idrætscenter, der har været spændet i. Ja, jeg tror, det er 3 eller 4 haller, der har været fuld gang her. August Jeter, der misser modtagningen. Simon Borg Jørgensen. Serfej. For Simon Borg Jørgensen. Det er på at slå højt i blokken her, men ja, der er ikke nogen berøring. Den bliver stået langt ud her af Feldhus. Ja, fin modtænding. Mathias Spendrup Petersen samler op. Mathias Feldhus bliver der hævet til igen. Er der tysk på her? Det er der heller ikke. Der er ikke nogen god start fra Jens Feldhus side af. Og 4-2 til Gentofte. Mathias Petersen slår blok out. Ja, det er ikke noget, vi er vant til at se ham gøre det her. Mathias Spendrup Petersen slår til den. Gør det egentlig glemmerne her. Kjøde hæver Ulrik Dahl. Nu bygger føringen 5-3. Jeg skal også lige huske at sige, at vi spiller bedste 5 sæt. Det som vi kender det fra normal volleyball, vil jeg sige. Som vi kender det fra volleyliga-kampe. Vejen her fra pipe, Simon Borg Jørgensen med fuld rugbrød. Og vi kommer jo vel heller ikke udenom, at det er Hvidovre, der er underdogs til den her kamp. Derfor er det bare ekstremt vigtigt for dem at komme godt fra land. Følg lige med. Køde sætter Tobias Kjær op. Ulrik Dahl ligger den over, og det er godt lavet Ulrik Dahl. Behersket og køligt. Ej, det er godt slået igen her af Mathias Spendrup Petersen. Er fortsat med i det her første sæt. Og Lund save, det bliver også et save S. Ja, han har fået en fremragende start, Mathias Spendrup Petersen. Bringer balance i tingene af 6. Den her, den er så sat et godt stykke ud af banen.
okay af Kenneth Reimers. Reimers går sat op og videre